Mo, Mo, verdammt! Ja, ich werde Jude vorgast, die Firma TUO. In der Pöste vorgast. In der Pinse vorgast. In der Sommerfest. Die Mango. Für die, ja, ich habe eine Kontinuität. Da finden Sie, wer ist der Herr Jüllem da oben, die Klangen in der Tür. Meine Herrle, hat die Kolumnen, die Klangen. Fremden hat eine Tradition. Da kommt Mobmen, ja, wir können hjälpe til med mad, mor, far, Danmark, ja, vi være til gavn for samfundet. Jeg ønsker jer en rigtig god fest, ja, jeg har jo set den ikke startet. Det er derfor, jeg godt kan tillade mig lige at fortælle jer, at det gør så ondt, at man ikke kan være til gavn for samfundet. At man skal udsættes, man ikke kan få svar på, hvorfor 14 Gideon Slotnik ikke stoppede fru Strandberg i sit teologiske overgreb oppe på barnehjemmet i et Virum. Slotnik vidste godt, der var anbringelsestop, og alligevel gjorde han ikke noget. Han ignorerede fanatismen, fordi den bundte i hans egen barndom i det britiske mandatstyre, fordi det var der, i den borgerkrig Slotnik voksede op, så fik han jo den samme oplevelse op på Strandberg, med de samme sange, bare på dansk, i stedet for hebraisk. Og så er det, jamen det kan man jo regne ud, når Edith går rundt og bilder mig ind, at Israels premierminister er en god mand. Det var min Achim Begin, som han erklærede terrorist af Albert Einstein. Det ved jeg godt, men de skal jo høre det. Men jeg smutter også nu, og jeg er jo lige blevet beskedet på, at de arbejder. Så jeg vil lige slutte af med at sige det sidste, som er meget vigtigt. Det er, at I skal huske kærligheden. Kærligheden skal være i påske og jul, sådan som man ikke får skældud for at hente mælk, får skældud af værstedsbossen Marie Munch Madsen for at tage hensyn til en araber med min hund. Man bliver tvunget til at diskriminere en araber. Ja, og jeg kan se, at jeres fest starter. Jeg kan kun sige en god fest, og tak for 14 hospitaler og institutioner. Jeg vil ikke forstyrre jer mere. I skal lige huske, at manu betyder menneske på old sanskrit. Menneskeminister, hvor er næste kærligheden? Og efternavnet, det passer jo til nervegas. Saren, menneske... Nav, gas. Hvorfor gasser du familierne med forsørgelsespligten? Ja, i aktivitets- og bistandsloven. Nu er det slut herfra med at snakke, og vi kun ønsker en god fest. Og må Gud velsigne jer. Som mennesker elsker jeg jer, men jeg hader jeres paragrafer og jeres system, fordi det er glemt. Næste kærligheden.